Folkeparken den 1. oktober 2019. Der kører klokken 6.00, kører lige 9 mod Raftsøen. Klokken 6.03 kører lige 9 mod Kongens Enghave Valbyparken. Klokken 6.06 kører lige 166 mod Nordhavns Skudhavnsvej. Klokken 6.08 kører lige 166 mod. Klokken 6.06 kører lige 166 mod Nordhavns Skudhavnsvej. Klokken 6.09 kører lige 9 mod Glostrup station. Klokken 6.09 kører lige 166 mod Bagsvær Værbroparken. Værbroparken. Klokken 6.12 kører lige 166 mod Vandsbæk station. Klokken 8.00 kører line 166 mod Hellerup station videre Tuberhavn. Klokken 9.47 kører line 166 mod Glostrup station. Klokken 18.21 kører linje 166 mod Hellerup station. Klokken 02 kører line 166 mod Gladsaxe Trafikplads.